Årets bachelorette er super respektfuld, tænker på klimaet, efterlader altid sin kage pæn, og så leder hun efter sin ligesindede mage på det eksotiske sted, vi kalder Roskilde Festival. Mændene gør alt for at imponere årets bachelorette. Vores bachelorette skal nu stille det afgørende spørgsmål, hvor vi finder ud af, om drengene de får en rose og skal med til finalen på Roskilde Festival. Hey, mit spørgsmål er, deltager I trash parades på Roskilde Festival? Det er bare ikke godt nok. Jeg må fortsætte jagten på den perfekte bæredygtige mand på Roskilde Festival. Forhåbentlig i Clean Out Loud.